Godmorgen og velkommen til en lettere forsinket live. Facebooks vej er uransagelig, og Jesper og jeg var klar, men nu er vi her i hvert fald også. Velkommen til Jesper Ungsu. Tak. Dejligt, at det endelig lykkes. Mit navn er Helskov Vakker, jeg kommer fra Politikens Forlag, og jeg har fået lov at tale med Jesper her. Og mens vi nu har siddet her og ventet, så har jeg studset lidt over Jespers mange whiskyflasker, som der står i baggrunden. Det er noget af det, man har tid til. Jesper, hvad sker der for dig og Jack Daniels? Jamen det er sådan lidt... det er til dels et ritual, jeg har sådan en gang med at være god ved sig selv, at man godt må få en Jack Daniels. Men så har jeg også fundet ud af, at Jack Daniels er jo de eneste, eller i hvert fald nogle af de eneste, som ligesom er firkantede, så de er utrolig gode som... bogstøtter, når man har drukket dem, så de deler ligesom bogen op i sektioner, eller bøgerne op i sektioner, og alfabetet osv. Og det er sådan, en gang imellem, så er jeg jo håndværker herinde, og mange af dem synes jo faktisk, det er lidt mærkeligt med alle de her bøger, men når de så ser mine tomme Jack Daniels flasker, så får jeg en vis respekt alligevel. Det lyder som verdens bedste undskyldning for at drikke rå mængder af Jack Daniels. Ja, nemlig. Det var godt, at vi lige kunne lægge ud med en lille fun fact. Jeg har en til klar i ærmet, fordi du er jo en forfatter, som har været i gang i mange, mange, mange år. Du debuterede blot 18 år gammel med novellesamlingen To ryg og en aflevering, som fik Bogforums debutantpris. Siden da har du vundet en lang række priser, og romanen En anden gren indbragte dig De gyldne laurbær i 2017. Men kan du huske, hvad du brugte forskud på for din første bog? Ja, det kan jeg godt. Det gjorde jeg, eller lad mig starte med at sige, jeg fik en check. Dengang fik man en check, og så sagde de forlaget, pas godt på den her, fordi det er de eneste penge, du er sikker på, du overhovedet får nogensinde for de bøger, du har skrevet. Og så gik jeg ind og indløste den, og så gik jeg lige ned i galleri, og så købte jeg et maleri af Grådal for alle pengene. Men også ud fra tanken, at kunst avler kunst. Altså i virkeligheden, nu har jeg jo kigget på det Erik Rådahl-maleri i mange år, og i virkeligheden så tror jeg, at det hjælper mig til at blive en bedre forfatter også. Ikke? Og se på andres kunst. Ja. Og det er jo også det, som det skal handle om i dag. Det er stor kunst, uanset om vi taler om maleriet eller bogen Kvinde set fra ryggen, som du er aktuel med. Bogen er udkommet til en helt vidunderlig stjerneregn med 5 stjerner, her der alle vegne. Jyllandsposten skriver sikke en vidunderlig roman. Berlingske, sådan skrives store kærlighedsromaner. Kristeligt Dagblad kalder den bevægende. Altså, hvordan har det været at sende sit hjerteblod på gaden, og så får den sådan en modtagelse? Ja, det har været bevægende. Eller det har i hvert fald været dejligt. Altså, man ved jo aldrig, hvordan det går, og det eneste, jeg kan gøre, det er jo at skrive den bog, som jeg synes, jeg skal skrive. Og så må vi jo se, hvad for et liv den får derude, men det er jo altid, det er jo altid rart at mærke, at der er en genklang, at der er nogen, der synes, den her historie var værd at fortælle, fordi det var jo min udgangspunkt, at jeg synes, jeg skulle fortælle den her historie. Det er jo Ida, vi møder her, som er kvinde set fra ryggen. Hvorfor skulle du skrive den historie? Jamen, det skulle jeg, fordi altså, nu holder du dig op, og jeg tror, alle kender jo det maleri, eller selvom du ikke interesserer dig særlig meget for Hammershøi, så er jeg sikker på, at de fleste mennesker eller billedkunst i det hele taget, de kan genkende ham. Og man kan sige, at Wilhelm Hammershøi har jo fået fortalt sin historie, fordi det har han gjort gennem sine malerier. Men Ida har aldrig fået fortalt sin, og i virkeligheden så er det jo hende, der er hver gang, altså i forskellige variationer godt nok, men næsten alle gange, så er det Ida, som indgår på hans malerier. Men hun er jo i virkeligheden et billede på et billede, altså at dengang, der var kvinder jo ofte som hende, tavse, rygvendte, stillestående. Så ideen var egentlig at vende hende de her 180 grader og lade hende fortælle sin historie, altså lade hende komme til ord for første gang. Altså hun er med i det, der er skrevet om Wilhelm Hammershøi, men som en parentes i virkeligheden. Og nu vil jeg gerne give hende ordet og lade hende fortælle sin historie i virkeligheden. Og hvem er hun så? Ja, hvem er hun? Altså, hun er jo en pige, der kommer fra Stubbekøbing i Falster, og er en køn, ung, livfuld pige.
men også en pige med et temperament og med et delvis skrøbeligt sind. Og det her med det skrøbelige sind, det skyldes, at hendes mor er psykisk syg og er indlagt på Oring af flere omgange. Hendes far er købmand, så på den måde er hun sådan en slags middelklasse, kan man vel sige. Oring, det er et sindssyge hospital omkring Vordingborg, hvor hun har været indlagt af flere omgange. Og Ida har en storebror, som er kunstmaler, og så har hun så en anden bror, som er død af difteritis i sin tid. Og morens sorg skyldes den søns død, og jo også Idas til dels sin skrøbelige sind har også sin bund i den her bror. Og det er ligesom det, hun er spændt ud mellem, og så er der den sådan famøse sommer, hvor hendes kunstmalerbror Peter, han tager Wilhelm Hammershøi med til Stubbekøbing, og i løbet af den her sommer, så bliver de to altså forlovet. Og det er ligesom med det i bagagen, at hun træder ind i kunstverdenen, i den københavnske verden, og må prøve at gøre sig så godt, som hun kan. Ikke? Jo, og hun klarer sig jo sådan set meget godt. Men til den første er det helt grundlæggende, så har du lavet en meget, meget omfattende research på Hammershøi. Og blandt andet, nu vi snakker om Oringe, så har du været i Stubbekøbing, hvor hun kommer fra. Hvad giver det dig at opsøge Arnestederne på den måde? Ja, jamen det er rigtigt. Der er sådan en, altså der, man kan sige, til dels laver en research med hovedet, og så laver en research med kroppen. Og med hovedet, så er det jo det her med at læse alt det, der er skrevet om Wilhelm Hammershøi. Altså alle de værker, pløje dem alle sammen igennem indtil flere gange for at finde ud af, hvad de afgørende punkter, hvor der er nogle huller, hvor der er nogle spring, som er interessante for en forfatter. Og det er den ene side, og det er jo netop alt det med hovedet, og så er der den anden side, det er netop det her fysiske, og det har jeg brugt før, det gjorde jeg også, da jeg skrev den roman, der hed En anden gren, om mine oldeforældre Sand og Ingeborg Buksum. Der hed jeg også det her, at jeg blev nødt til ligesom at vide, hvordan det har føltes at være dem. Så som du ganske rigtigt siger, så tog jeg til Stubbekøbing for at gå i Idas fodspor, for at se, hvor langt er der ned, hvor langt er der ned til havnen, altså, og når hun bor der i Vestergade, og så går ud i bagindgangen, så skal hun jo ned ad den der smøge, og hvordan var det føltes. Og senere, da hun kom til København, altså, så har jeg prøvet at undersøge, om vi kunne finde ud af, hvor lang tid tager det at tage sporvognen fra Kongens Nytorv til Vesterbro, også for at finde ud af, hvordan er oplevelsen, hvor meget kan hun nå at tænke, hvad kan hun nå at reflektere over, og ligesom prøve på at sætte mig fysisk i hendes sted, fordi i sidste ende er min opgave som forfatter, det er jo at løfte hende som en skikkelse i rummet, som læseren synes er troværdig. Og der har du så været der. Du har også kun fordybt dig i nogle ganske særlige bøger inde på den Hirsbrugske Samling. Ja, den Hirsbrugske ligger inde med, udover en masse gode malerier af Wilhelm Hammershøi, så er det dem, der har de fleste breve og postkort, og så fire helt specielle bøger, som er det, jeg næsten vil kalde den hellige gral, som er skrabbøger, som Wilhelms mor har ført over hans karriere. Fordi det er sådan, da Ida, hun så kommer til København med Wilhelm, så får hun altså, godt være hun har en besværlig mor, men hun får også en besværlig svigermor med i købet, fordi Frederikke Hammershøi er ud af en meget formuende familie, og hun har simpelthen bestemt sig for, at hendes søn Wilhelm, og ikke nogen af de andre børn, hun har, men at Wilhelm er et geni, og hun er som en tigermor, der fremmer hans karriere fra dag et. Så i det øjeblik var han i stand til at holde på en pensel, så får han tegneundervisning af de allerbedste. Og de her fire skrabbøger, det er nogen, hvor hun sådan minutiøst har ført over hans karriere. Det vil sige, hver gang han har udstillet, hver gang han har købt nye blindrammer, hver gang han har fået en anmeldelse, så har hun skrevet det ind i dem, noteret det, og hver gang han har solgt, har hun noteret, hvem det er solgt til, og hvad de har kostet. Og den her skrabbog, den fører hun, indtil hun ikke kan holde på pennen mere. Og det er jo sådan to virkelig voldsomme møder, som Ida på den måde er spændt ud omkring. Men jeg vil også sige, jeg tror i virkeligheden også på den måde, at
sker der også det, at Ida og Vilhelm, de faktisk hjælper hinanden, fordi Vilhelm hjælper Ida væk fra sin mor og den skæbne, som hun ligesom var udstukket, og omvendt så befrier Ida Vilhelm for den her mor, som hele tiden vågede over, hvad Vilhelm gjorde. Så på den måde skaber de en enhed, synes jeg. Ja, og de har kunne få det bedste ud af bedste verden, men det er jo imponerende, når man ser i dag, hvor fint det er bevaret, det hun har lavet. Ja, det er meget. Ja, det er... Du har fortalt, at i 1960 så blev maleriet Kvinde set fra ryggen solgt for bare 7.000 kroner. Og nu 60 år senere, så har verden for alvor fået øjnene op for værdien. Nu må du lige korrigere mig, hvis ikke. Du har fortalt, at hun har gået ved hammerslag på 31 millioner kroner plus honorar, som vi ender på omkring 40 millioner. Mm. Hvad er det, der tiltaler os ved Hammershøj? Ja, jeg skal lige udskydes. Det er ikke det her maleri, fordi det har Randers erhvervet sig kunstmuseum for mange år siden, men det er sådan et tilsvarende et af Ida, altså et klassisk portræt af Ida i det her næsten tomme rum. Og det, som jeg tror, Hammershøi kan, og som er årsagen til, at hans malerier netop har været støt stigende i pris, modsat mange af hans samtidig, det er, at de ikke bare er socialhistoriske dokumenter, ikke? Mange af de, dengang var der mange, der malede, og det var ligesom et plus eller et adelsmærke, når man ligesom kunne se, hvornår det her var malet, og hvad det udtrykte. Altså hvis det var et interiør, skulle man gerne vide, hvem boede her, fordi det kunne man se alt efter netop, om de havde Jack Daniels-flasker. Det havde det nok ikke dengang, men noget tilsvarende stående på reolen. Altså at det hele sagde noget om status, om høj og lav, og om nagtig tid. Og Vilhelm Hammershøi gør det fuldstændig modsatte, og det er også det, som er kontroversielt. Det betyder også, at der er en stor modstand mod ham, fordi folk spørger, hvad er de her mærkelige, grå, tomme rum? Altså, har kongens fod været at fjerne det hele? Hvorfor der ikke er nogen møbler? Og det, han i virkeligheden ønsker, det er jo at skildre noget indre. Så det, han maler ved her, det er jo i virkeligheden, ja, det er en kvinde i et rum, hvor man har lyst til at spørge, hvem er hun? Men man spørger også, hvem er jeg selv? Altså, hvad er det for en ensomhed? Hvad er det for nogle tanker, vi tumler med? Og er vi alle sammen sådan en eksistens, der står alene i et rum i virkeligheden? Og det er det, jeg tror, der har den store appel i dag, som gør, at der sidder og samler i London, i New York og Tokyo, og byder hans malerier op på de her tocifrede millionbeløb, at vi i virkeligheden læser os selv ind i dem på en måde, som man ikke kan gøre med mange af hans samtidige kunstnere. Og nu talte du om, at kunst avler kunst, da vi startede vores samtale. Hvordan kan du genkende dig selv i kunstneren her? Altså jeg kan jo se, da jeg begyndte at skrive Kvinde set fra ryggen, så kunne jeg hurtigt opdage, at der var sådan næsten sådan en understrøm eller et parallelt sådan selvbiografisk spor, hver gang jeg skulle skrive om Vilhelm. Man kan sige, forskellen på Vilhelm Hammershøi og Jesper Ungtung, det er, at Vilhelm Hammershøi er et geni, og hans dedikation er absolut. Men det frataget, så kan jeg sagtens genkende mig selv i det der med at gå ind i et rum, hvor man bare ønsker at være. Altså det rum, hvor han malede, det rum, hvor jeg skriver. Og det med det formål, man står op hver eneste dag for ligesom at skrive, og måske i virkeligheden også der, hvor man er allermest til stede, og at hver dag ligesom drejer sig om, hvornår kan jeg komme til at skrive i virkeligheden. Ikke? Så på den måde kunne jeg godt se, at der var jo nogle paralleller, så jeg i virkeligheden jo også beskrev det at være sammen med en kunstner, set fra den kunstneriske, kunstnerens nærmeste, altså i mit tilfælde min familie, min kone, mine børn, altså se for dem, hvordan det er at være sammen med en, der går ind, og så har en rød knap herude, som jeg trykker på, som lyser, og så sidder for at arbejde, og for hvem det er 100% meningsfuldt. Så på den måde er det jo også et forsøg på at se og anerkende min kone i virkeligheden i gennem den her roman. Altså Ida, det hun jo virkeligheden
både må stå model til, men også i sidste ende bidrage med i forhold til Wilhelm Hammershøi. Hvem har du dedikeret bogen til? Jamen, derfor har jeg også af gode grunde dedikeret bogen til, til min kone, Christina Frovungsung. Og netop ud fra den tankegang, at det var en anerkendelse af, at det hun har gjort. Og normalt så er der meget få af de bøger, jeg har skrevet, som jeg dedikerer til nogen. Men her var det bestemt på sin plads. Og altså, her hvor vi sidder vi også kun fordi, at det her arbejdsværelse passede til mig. Så de steder, hvor vi har boet, er også ligesom i hvert fald for delvis valgt ud fra der, hvor jeg ligesom kan fungere. Så det kan man sige, det var i allerhøjeste grad på sin plads. Jeg synes godt lige, vi kan nå at runde også, at Information siger om bogen, at det er den fornemmeste portrætkunst, og Weekendavisen kalder det mesterligt. Men alle vi glade læsere, hvad drømmer du om, at vi personligt tager med os fra bogen? Ja, altså jeg ønsker jo først og fremmest, at man ser Ida, og ser Ida for det, hun er, og den betydning, hun har. Altså, Wilhelm Hammershøi var blevet en stor maler, ligegyldigt hvad, fordi han var så dedikeret og så dygtig, men han var blevet en anden maler, hvis han ikke har haft Ida. Det synes jeg, man kan se i portrættet Kvinde set fra ryggen og mange af de andre. Så på den måde vil jeg gerne have, at man ser og anerkender hende. Så håber jeg selvfølgelig også, at man ligesom reflekterer over, hvad er det for et parforhold, man selv lever i, for eksempel. Altså Ida og Wilhelm, de går jo op og ned af hinanden i døgndrift i så utrolig mange år. Og endelig så er der også Idas rejse, at det er lidt ligesom om, at der er en skæbne, som var hende udstukket i Stubbekøbing, som hun ligesom undflyr. Og det har jeg beskæftiget mig med tidligere i forhold til min oldemor Ingeborg Wungsung, hvordan hun ligesom undgår sin skæbne, og på samme måde her Ida, hun kunne have fået et helt andet liv, men hun vælger at bryde med det mønster og komme et andet sted hen. Og det tror og håber jeg, at der er mange læsere, der kan genkende sig selv i, eller finde et håb i virkeligheden. Det synes jeg er nogle meget smukke ord at slutte med på denne dag. Jesper, tusind tak for en vidunderlig bog og læseoplevelse. Ja, det kan klinge lidt hul og del fra forlaget, der siger det, men jeg elsker den her bog. Og det ved jeg, at der er rigtig mange i Danmark, der gør allerede nu, og den kommer til at nå mange, mange læsere. Tusind tak for din tid her til formiddag, og tak for tålmodigheden med teknikken. Det var dejligt, du lød sig gøre. Tak til jer, der kiggede med. Jesper, har du noget at slutte af med? Det har jeg ikke. God påske til alle derude. Det var godt. Ha' det rigtig godt. Lige måde, tak.